Sundhed begynder på celleniveau. Mange mennesker mærker forandringer i kroppen. Mere træthed, mindre energi, langsommere restitution. En vigtig årsag ligger på celleniveau. Vores celler udsættes dagligt for belastninger, stress, miljøpåvirkninger, oxidativt pres. Kroppen har sit eget beskyttelsessystem. Glutathion spiller en central rolle. Det virker i hver enkelt celle. Det understøtter cellebeskyttelsen og normale immunfunktioner. Glutathion kan ikke blot indtages. Kroppen skal selv danne det. Denne evne aftager med tiden, især ved stress eller kronisk belastning. Her kommer en anden tilgang ind i billedet. Immunokal leverer ikke et færdigt stof. Det leverer specifikke proteinbyggesten. Disse byggesten kan understøtte kroppens egen produktion af glutathion. Denne tilgang er videnskabeligt undersøgt. Den er baseret på det naturlige stofskifte, ikke på medicin, men på ernæring. En realistisk vurdering er vigtig. Immunokal er ikke et lægemiddel. Det erstatter ikke medicinsk behandling. Det henvender sig til mennesker, der ønsker at forstå cellulær sundhed. Udover anvendelsen findes der også en anden mulighed. Vi søger mennesker, der er interesseret i sundhed og ønsker at informere andre på en saglig måde. Hvis denne indtjeningsmulighed interesserer dig, bedes du kontakte os via e-mailadressen i videobeskrivelsen. Mit navn er Alexander Gohl. Jeg bruger selv Immunokal og har besluttet også at dele min erfaring i en rådgivende rolle. Yderligere information om produktet finder du også via linket i beskrivelsen og i den første kommentar.